Blikker, det bliver dit første lokalopgør mod Vejle i FC Fredericia-trøjen. Hvad forventer du dig af kampen? Jeg forventer mig en hårdspillet kamp med masser af fight og masser af nærkampe og sådan noget. Jeg tror ikke, det bliver nogen specielt pæn fodboldkamp, men det bliver spændende. Vejle vandt 2-0 over AB. Hvordan skal I holde dem nede på søndag? Jo, vi skal efter på lidt dårlige kampe her, skal vi stå godt defensivt, og som jeg sagde før, bare arbejde hårdt, så skal det nok komme lige stille sig selv. Altså, det er primært det, tror jeg. Man taler tit om publikum som den 12. mand. Hvilken betydning får det, at vi forventer en del flere tilskuere på søndag? Jo, det betyder da helt sikkert noget. Nu plejer der ikke at være sindssygt meget gang ind hernede, så det kunne da være spændende, hvis der kom lidt der. Det tror jeg, det vil have en fin betydning. Hvad bliver udslagsgivende for, at FC Fredericia står med sejren på søndag? At vi scorer vores chancer.